Så vi kørte til Strandparken igen. Ja. Den her gang, fordi Martin Smid lige vil nå at være med i konkurrencen om den her, den her Barsby Breathweight signerede Destroyer, fordi hvem vil ikke have sådan en? Så og Martin har taget en kur med, som han lige skal have sat op, og så går vi over og sætter den op. Du har lige været inde og sætte kuren op herinde. Cirka der, hvor de andre har haft kuren stående også. Kan du fortælle lidt om, hvad du har tænkt dig at kaste med herude i dag? Ja, jeg har taget mod den her udfordring fra Martin og René. Så jeg vil spille end-to-end her lige om lidt. Og der har jeg valgt at tage min nye Ballista Pro med. Så har jeg valgt at tage sidste uges disk med, min harp, til at potte med. Og næste uges disk, som er en driver, som I kan gætte i næste uge. Og vores midrange, som kommer om 2 uger. Med de 4 disk vil jeg se, om jeg kan slå rekorden herude, og så kaste end-to-end. Det var en kort kast. Hvad blev det? 8 kast? 8 kast, desværre. Vi mistede lige et langt pot til sidst. Men ja, den bliver nok tricky. Den er tricky at slå, den her. Men I har til klokken 8, den anden. I kan, så I kan nå det nu. Så kom ud og prøv. Giv det et forsøg i hvert fald. Giv det et forsøg, ja.